Ej, jeg gider ikke ramse det der fucking svært der, men det er så pisse ulækkert. Er du bag mig? Nå, okay. Ja, det er ham der er autosuper. Og hacker samtidig. Nede i minen, eller der hvor jeg var før, tidligere. Lige 2 sekunder med, jeg skal også lige flække ham der. Fuck, han er bare fucking klam, han er. Seriøst, mand. Virkelig et hackerdyr. Kan du ikke bare sende det direkte til ham nu? Det er så pisse ulækkert, han hacker, mand. Seriøst. Ja, fucking luder, mand. Fucking klamme unge. Okay. Der dræbte jeg lige det fede læs. Men det var fandme også kun med held af. Fordi han hacker sgu da fucking sindssygt.